Så har vi den første præsentation af VDTV Live på dansk, og VD'en er ved at starte op nu. Som sagt, så har vi her menuen. Den ser velkendt ud for den gamle VDTV HD. Men igen, den er væsentligt hurtigere end den gamle til at køre igennem menuerne. Igen, pæn, simplistisk menu. Man kunne sagtens synes om mere. Man kan også se meget mindre, men der er lige det, der skal være på den. Som man kan se som noget nyt her, så under video kan man vælge flere forskellige ting. Man kan vælge netværksdrev, man kan vælge medieserver, NAS, man kan vælge harddisk, der er tilsluttet via USB, og man kan gå på eksempelvis YouTube. YouTube, hvis der findes en HD-stream af filen, så afspiller den automatisk den. Lad os prøve at kigge lidt på film, som er nok det mest folk vil bruge den her til. Og lad os prøve at kigge i folder på harddisken. Lad os først prøve at kigge på en 1080p Dark Knight DTS lyd. Den her afspiller er som sagt tilsluttet via DTS, så vi tester ikke om den kan downmix. Nu afspiller vi bare DTS lyden. Og vi har allerede set lidt af den. Billedet ser skarpt, fantastisk ud. Der er ikke nogen artifacts. Det her er en 8 GB MKV-fil. Den virker fint med undertekster på MKV. De er ikke embedded, men ligger separat til MKV-filen. Af de muligheder, der er, når man er inde i filmen, kan man som sagt vælge undertekster, ligesom på den gamle, og her kan vi så vælge mellem to forskellige, eller slå undertekster fra. Det, som der er nyt ved VDTV Live i forhold til den gamle, er, at man nu kan zoome det, der hedder 1,1, 1,2, før man zoomer til dobbelt. Det kunne man ikke før i tiden, så derfor har man bedre mulighed for at udnytte sine fladskærme og fjerne sortbjælker. Det er en ret fed feature. Audio channel. Her kan man ikke vælge, da vi allerede har tilsluttet den, men ellers vil den automatisk downmix til stereolyd på ens tv. Det ser fedt ud. Lad os prøve at kigge på ISO-filer. Der er mange, der har været bekymret over og brokker sig over, at VDTV ikke understøtter DVD-menuer. På den anden side set kan man sige, at man hurtigere kan starte en DVD-ISO-fil, når man ikke har menuer. Og man har stadig mulighed for at vælge kapitler og for at vælge undertekster, når man har en ISO-fil. Her afspiller vi AC3-lyd. Og igen kan man vælge undertekster, man kan zoome ind og ud, og man kan vælge kapitler yderst til højre, hvis der var kapitler i den her film. Så der er nogle ting, der ikke understøtter under DVD, men DVD hører vist også mere fortiden end fremtiden til. En anden ting, vi lige kan prøve, er X-Vid. X-Vid, populært format. Det her er en BD-rip af X-Vid. Lad os prøve at kigge på den.
Igen får man at vide, hvad audio den outputter, og vi har stadig mulighed for at zoome ind og ud. Nogle snakker om, at kvaliteten er dårligere på AVI SD-format med den nye live, men jeg synes ikke, jeg kan se nogen forskel mellem den og den gamle. Det kommer også altid an på, hvor godt medie man sætter ind i. Det var sådan en kort videogennemgang af VDTV Live med lyd. Lad os nu prøve at kigge på netværk.